Hej YouTube. Hej. Hej. Ja. Det er en ny gruppe, som hedder Mix S Gamer DK. Og ja, det er også 4 i klanen, så ja. Gruppen. Ja, velkommen til vores kanal. Ja, vi vil vise spil, fordi vi gamers, det giver mening. Ja, og vi spiller for det mest Minecraft og Counter-Strike Source. Ja, men Source. det er ret sjovt. Og ja, vi filmer med Fraps og måske også lidt Screen Recorder Pro. Så jeg som spiller Team Fortress, så kan vi desværre ikke filme det. Ellers ville vi rigtig gerne, men det kan vi desværre ikke. Men vi kan godt, det kan godt være, at vi finder ud af noget. Altså på Screen Recorder Pro tror jeg vi godt vi kan. Så ja, men som sagt så søger vi sponsor, fordi vi har brug for sponsorer. Så skriv hernede i kommentarfeltet. Og så lige så snart I skriver, så får vi også en mail. Og så håber vi gerne, eller så håber vi I gerne vil være vores sponsor. Og send videre til jeres venner. Ja, og jeg send gerne videoerne. Og nu vil jeg sige meget, altså nogle af vores kanaler. Ham her, heroppe. Det er... den er ikke kommet ud nu? Nej, den er ikke kommet ud. Den kommer snart ud. Og det er en guddreng. Og her. Nej. Det er Sigge Billeder fra kanalen. Ja, yeah, det er også ret fedt. Og vi også lige reklamere for Vitarama. Ja, han er også ret god. Og så har vi Tobias Bjergård kanalen. Jeg er lavet gamer, så ja. Hun er med! Se.